Velkommen til Atlantic Cruising 2023. Det lyder flot, ikke? Jeg vil vise jer de seneste opdateringer, vi har gjort på kameraet. I hvert fald sådan lige de store ting. Og den vi nok er mest stolt af, og som vi glæder os meget til at komme ud og prøve sådan rigtig på langfart, det er den kæl der. Det er ikke hele installationen, I kan se. Her kan I kun se toppen af det. Der skal sådan en rød stor fane ovenpå. Det er en Hydrorain. Den er selvstyrende. Den styrer efter kun vind. Den skal ikke tilsluttes noget strøm eller noget som helst, så det er jo simpelthen en drøm, når man måske lige pludselig står der og ikke har det, der skal til for at producere noget strøm. Dem, der har solgt den til os, de siger, at det er et helt nyt besætningsmedlem, vi får ombord her. Den vil kunne sejle helt af sig selv, hele vejen til Riden, hvis det skal være. Så har vi investeret i en generator, altså en, der producerer strøm på benzin. Så vi er nødt til at have lidt benzin ombord, og det bekymrer mange af os, fordi det er sådan noget let antændeligt noget. Jeg tror, vi kommer til at skal have dunken ude på fordækket, men det må vi se på senere. Vi har også gjort en anden større investering, som Evi er blevet rigtig god til at håndtere. Det kan være lidt svært at se her, men nu går jeg lige ned i dybet. Det er den blå. Den der. Den blå boks, den laver vand. Det er en water maker. Den laver vand fra saltvand. Her kan I se også noget i systemet. Det er sådan et højkompositionsanlæg. Og et osmosesystem har jeg læst mig til. Som betyder, at man putter simpelthen den slange, I kan se, den putter man ud i vandet, og så suger den det op. Og så kommer der ferskvand ud af vandet. Det ligger i Gibraltar, det kan I høre nu. Det er landingsbanen. Eller set-off-banen, det var i hvert fald fly, der tog afsted der. Og her kan I se, i baggrunden der ligger klipperne omkring. Det var derovre, vi hentede Hydrorain, og så ligger vi i dag, altså her i Malinea Marina. Et fuldstændig herligt sted. Ikke noget særligt, men som I måske sådan lige kan se, de både, der ligger her overfor, de er monteret til, eller de er klargjort til at skal sejle rigtig langt. Altså, der er masser af sikkerhedsudstyr på dem. Det er sådan en god måde, man kan se, at nu er vi sammen med mange slangkursejlere. En sidste investering, vi også har talt meget om, som vi kunne vinge af på vores sikkerhedsliste, det er den danbojen, der er der. Det er en, der kaster ud i vandet, når og hvis der er en, der falder i vandet. Det er selvfølgelig. Ja, nu vil jeg gå en tur for at vise jer alle de her langtursbåde. For eksempel vores nabo derovre, en Sunbeam 34. Sunbeam er en af mine favoritmærker. De bliver produceret i Østrig oppe i bjergene, det tror man ikke. Det gør det faktisk, men de sejler fantastisk. Og når man kigger på for eksempel deres båd, så er man jo ikke i tvivl om, at det er en langturssejler, vi har med at gøre her. Der er rigget til solpanel, der er rigget til at kan kaste for eksempel den der redningskrans ud, hvis man falder i vandet. Han har fortalt mig, at han er ved at installere Iridium Go. Det er det her satellitsystem. Der er Watermaker, kan jeg se på ruffen. Det er lidt sjældent, man ser det. Det er den blå kasse, der ligger derude. Den producerer man. Her er vores græske venner, vores engelske venner, vores hollandske venner i en atypisk båd. Store redningsflåde bagpå og en danbojen. Fortæller også, at det er en langturssejler, vi har med at gøre her. Der er også en grøn øl, kan jeg se. Så det er helt sikkert en langturssejler. Han har stort solidt roer bagpå, men ikke desto mindre har han været i kampolage med en spækhugger, har han fortalt, der faktisk har ødelagt det der system. Det har han så fået fikset igen. Lad os prøve at gå lidt længere ned af dokken her. Det er kvinder, der sejler her. Jeg ved ikke, hvor de kommer fra, men jeg kan fortælle, at de er rigget til det helt store. En båd, der ikke rigtig har nogen ombord på, og ikke været. Det er en dansker, som gør sig klar til at sejle langt.
Her har vi en tysker, der også har fået rigget sin båd til det hele. Her har vi en, der har gang i sin watermaker. Han er i hvert fald ved at rense nogle af de filter, der er i det. Det er kvindebåden. Det er 3 finske kvinder, der er ombord her. Mojo, en Hanse 50'er, det er en ordentlig båd, som har en hydrovan man til den, som vi har fået. Så har vi herovre en Halabarashi, der også har en hydrovan bagpå og er klar til at tage for langfart. En polsk båd fra Gdansk. Okay, så er det lørdag morgen, den 23. september, og nu starter Atlanterhavs Cruise for alvor. Nu skal vi på vej mod Madeira, 637 sømil herfra. Det kan tage en kort tid, en 4 dage, men det kan også måske tage 7 dage, afhængig af vinden. Det ser meget fornuftigt ud. Jeg tror, vi får en god vind på overfarten. Måske også lidt, fordi det er stort set vindstille. Men Evie, hun går lige op og afleverer nøglen. Og her i Estepona, der ligger vi på pontoon nummer 5. Det har vi faktisk gjort en gang før. Det gjorde vi også i 2019, så det er sådan lige lidt nostalgisk. Evie går og afleverer nøglen, og jeg går ned til kaperen og Paul, som ligger på plads nummer 226, kan jeg huske. Til venstre. Der er ikke mange andre sejlere. De er taget afsted. Enten til La Linea nede på Gibraltar, det er den her der. Jeg kan faktisk skimte Gibraltar ude i horisonten. Og ja, her har vi kaperen. Den ligger bare fuldstændig klar. Så nu starter eventyret for alvor. Ja, det er Evie, der er på vagt fra 8 til 12. Hendes rutine, morgen og nat. Vi kan se vores aftale herovre. Evie fra 8 til 12, så er det meget til 12, og 4 til 8. Og her har vi også kursen. Paul er ved at sende sms på satellitten. Og her har vi optegnet ruten. I hvert fald lige i begyndelsen. Estepona her. Så er vi ned her over direkte for at undgå orkagerne. Jeg tror, der er herude. Det er i hvert fald det, vi kan se fra vores Facebook-opslag. Ned langs med Marokkos kyst. Ned til Tanger. Rundt om hjørnet. Det blæser nok rigtig meget, når vi når hertil. Rundt om hjørnet og ned. Og så finder vi ud af, hvor lang tid vi går ned, inden vi begynder. Og her har vi et lidt større overview. Ned her, indtil vi begynder at føle os fri fra det her kære orkær, og så stikker vi af ud mod Madeira. Hvis vi går langt ned, så er det nok 720 sømil med, så ligger det omkring 650-660 sømil for at komme til Madeira. Og når vi er der, så er det næste stent, hvis man var i racerbådsklassen, eller racerbilklassen, ned til Las Palmas, som ligger her. Det tager et par dage, en tur der. Men der er altså også nogle øer her, man kan besøge. Det vender vi tilbage til at se, det er noget, der også har vores interesse. Men vi har den 23. i dag, det har vi vist nævnt. Og så har vi nok 5 dage, før vi er ude ved det her. Vinden siger, den kommer her fra nord. Og den bliver kraftig herude midt i det hele. Her er den forholdsvis svag. Jeg tænker også, at den måske er svag, lidt tiltagende herude, men mest her. Og bølgerne, de kommer ikke ned den vej her, de kommer sådan mere på skråt ind på båden. Ja. De er op til 3 meter høje, men der er 11-12 sekunder imellem dem, så det føles ikke som det ved meget rullende sejlads. Det får vi. Så er vi i høj solskin, tæt på at skal igennem Gibraltar Stræde. Der er en del trafik, og som I kan høre måske på radioen, så er der også meget kommunikation. Vi hørte en skipper, der blev
spurgte om, hvor mange der var ombord, og hvor han kom fra. Han kom fra... hvor han kom fra, han skulle til New York, Paul. I go from Gibraltar to New York. Yeah. He was asked, where are you going? I'm going to New York. Yeah, why not? And Paul suggested, Paul han foreslog, at vi fik en line, og så går vi lige trukket med over Atlanten, når vi nu var i gang. Hej skat. Hej. Hvordan går det? Er det en god sejlads? Ja, nu er der godt nok lige tryk på. Vi er på vej igennem Gibraltarstrædet her. Vi har et sted mellem 8 og 10 meter i sekundet i ryg. Så vi er sådan i det her cooling. Med ikke vilde høje bølger, men med tidevand og bølger og vind i ryggen, så kan vi sejle et sted mellem 9 og 10 minutter. Så det er sjældent kaberen sejler så hurtigt. Så det er en god fornemmelse. Ja, vi runder det her hjørne hen ved Marokko og kommer op på den anden side af det, inden det bliver mørkt. Det er rigtig vigtigt for ikke at skal ud i for hård en sø, når det bliver mørkt. Så er det søndag den 24. Kan du sige noget om vind og vejr og nat? Ja, natten har været, vi har haft et fantastisk døgn, og vi har haft lige fra høje bølger til meget vind til næsten vindstille, så det har været sådan meget blandet. Men vi har jo sejlet til Gibraltar, og så er vi kommet et godt stykke ud nu, og vi er videre mod Madeira. Og lige pt. mangler vi 483 sømil, og så er vi fremme. Så vi har haft nogle rigtig gode sejladser. Vi har 4 timer hver gang, en gang natten og en gang i dag. Så vi har 8 timer hver. Så har vi fanget fisk. Nu skal vi ned og partere. Nu har vi fanget fisk, nu skal vi ned og partere. Ja, og Skipper han har lige fanget fisk. Yes. Så, og den skal han til at partere nu. Så det glæder vi os meget til. Det er en bedre en, den der, men den smager godt. Og månen er ved at gå ned. Det er den, vi kan se derude. Midt om natten. Meget specielt fænomen, ikke? Jeg har hørt se en båd, der Yeah, we are just sitting here testing and talking about the hydrovane. Today it has been very nice. We used it a lot, and at the moment you can see here it's wind 3.4 meters per second. We are going to course 255, and it stays there. In that position. You have to adjust it here with the strings. You can adjust it just a little, not much. And here you can see the speeds: 3.62, 4.1, 4.1. That's good. That's good. It's all good. It is, yeah. And the moment we are all good. It has been a lovely day with sunshine, and We've all had a shower. we also had a, yeah, that's like. We all smell like. Ja. Så er der land i sigte. 7 bjergtoppe. Kan jeg se herfra. Det passer jo fint, når det er lykkesalget. San Porto, den lille ø til højre, og Madeira bagved. Hvis vi ikke rammer den, så er næste ø Bahamas helt over på den anden side af Atlanterhavet. Så vi må hellere lige sørge for at komme rigtig hen til den, ikke? Det er kæmpestort. Efter, ja, det bliver det jo alt 6 dage, 5 nætter. Madeira. Kan jeg vide, hvad den kan bringe os? It's the first place here, right? It's the first place.
just there. Det kan du godt lide, det der, hva'? Det kan måske være lidt svært at se det på afstand her, for jeg kan ikke zoome, men til at begynde med troede jeg faktisk, det der, det var en motorvej på piller. Det er det ikke. Det er landingsbanen til. Men det. Han har en rødt flag. Der kan være dansk. Got no books in my house, got no time for those. No room in my closets, closets full of clothes. Garage full of wheels, babe, boathouse full of boat. The lifestyle ideal, babe, that's what gets my vote. All the villas on the hillsides, gotta have a view of the sea. The villas of the empire, way back in history, they had slaves for the galleys and the kitchens, gardens and the vines, slaves for the beautiful people. Bring water, food and wine, a slave to tie your bib, another one to carry it. So now dig my crib, dig my chariot, dig my crib. And my long black Cadillac coming for to carry me home. Dig my crib. And my long black Cadillac coming for to carry me home. England calls me vulgar, I'd call myself refined. Goodbye old England, Simon's off to sunny climes. Always was an early bird with something on the side. Better buy this, better buy that. They better let that baby ride. Out here every day is hot and I'm talking to my man. Working this, working that. Working on my master plan. A slave to tie my bib, another one to carry it. So now dig my crib, dig my chariot, dig my crib. And my long black Cadillac coming for to carry Det er så me hyggeligt at være home. sammen med. Ja. Dig my crib. Vi er ikke vant til at møde mange mennesker. My long black Cadillac coming for to carry me home. Så er vi i gang med Now operation here's the hot tub, here's the gym, Splint. here's the pool that I swam. Jeg har fået en splint op i højre fod. To the bedroom, Jeg tror, det er en glassplint, og den har sat sig lidt højt op, så det er lidt svært at få ud. Så nu er vi ude i at bruge hele skibsapoteket med morfin, og ja, jeg skal give, jeg skal. Og så er det væk lige lidt. Sygeplejersken, hun er lige ved at gøre sig klar. Og så går vi i gang. Og så er sygeplejersken
er i kønlige hænder, så siger det. Nej, en scooter. En meget flot scooter i 3 dage. Så vi skal ud og forske med det. Og vi bor her. Er her nu. Og vi skal op i bjergene. Vi skal herop i dag. Og så skal vi de andre 2 dage også udforske noget med det her. Så er vi lige et lille stop på vej op i bjergene. Derude i det fjerne kan man se Porto Santo. Porto Santo, det er jo Columbus, der er opkaldt med det. Og det betyder sikker havn. Porto Santos. Derovre er der en fantastisk lækker badestrand, men ellers er der ikke meget at komme efter. Der bor ikke mange derovre. Det er sådan nærmest et natursted. Vi skal videre op i bjergene. Op til det her Santo Picchu, ja, som Øde hun fortalte om. Og det må være den vej der. Lige at kigge på kortet. Ja, så bliver det Pico de Aurera. Pico de Aurera. Smukt klippe. Vi er cirka 1810 meter oppe. Og der er sådan flere udkigsposter, hvor man kan få et rigtig flot view. Vi er på vej over til en af dem her på disse dalen der, ikke? Og smukt. Så naturen den er imponerende, betagende. Ja, det er ved at være lidt uden for sæsonen nu, hva'? Men smukt er det alligevel. Og tænk sådan, de har set det, hva'? Det er sådan en attraktion, jeg ikke kender så meget til, anden at det må være sådan nogle hytter der, de har boet i Santana. I de gamle dage. Fiskerhuse måske, eller landarbejderhuse. Noget af den stil. Hyggeligt er det. Og der er en del, der lige skal hen og se. Hyggeligt. Skide hyggeligt, du. I dag har vi taget Vestbro. Der er Atlanterhavet, langt derude er Kanarieøerne. Vi er oppe og se, hvor de har alt deres, det de lever af, bananer og ja, det der ved jeg dårligt nok, hvad man kan bruge det til. Men det gror der ret meget af. Og alle kvadratmeter er brugt til jord og planter. Skutertur. Ud i bjergene. De frodige marker omkring det her. Se hvordan de dyrker det hele på terrasser med D-ravin. Bananplanter.
Ja, så har jeg lige fanget Evi her. Vi har parkeret scooteren. Den kører stærkt. Vi har været oppe på 100 i dag. Vi har fundet et udsigtspunkt, hvor man ikke kan se en skid. Det er jo så hvad det er. Men så tænker vi lige få fortalt, hvor er vi henne, og hvad skal der ske. Og Evi sidder der og har kortet fremme. Aha. Så hvad så? Det er simpelthen med det her. Og vi bor der i Fontcharle. Yes. Ja. Og vi har simpelthen kørt så langt i dag på scooteren, at vi faktisk er heroppe. St. Vincent. Ja, og vi er faktisk på vej nedad igen nu her. Fordi at vi er herover. Jeg tror, vi er herover et sted, hvor vi skal over og se, vi kan gå. Vi håber måske også, at vi kan se nogle vandfald eller noget. Det håber vi på. Okay. Ja. Ja. Så vi har... Og så skal vi ud til Porto Maniche. Ja. Det er sjovt at sige, Porto Maniche. Det skal vi nemlig. Og når vi har været der, Ja. så skal vi vende næsen hjemme, om det er denne vej, eller vi ligesom går denne vej, sådan at vi Langs med kysten. sådan vi kommer tilbage hertil, eller afhængig af hvilke veje. Ja, det kan vi se nu. Ja. Ja. Ikke? Ja, spændende. Fantastisk tur. Nu har vi har, i går var vi også på scooter, jo, som sagt, og der ledte vi efter Madeira vinstokke. Og dem kunne vi ikke finde i går. Men i dag har vi fundet masser af vinstokke og banan. Du kunne købe bananer nede i... Taxationen. Ja, hvad koster? Klase. Ja, for... 2,5 euro for 10 bananer. Ja. Vi har desværre ikke plads på scooteren, så vi må lade være. Det går ikke. Okay, vi fortsætter. Ja. Tak for det. En af de få sandstrande med, hvad farve har det strandsand her i? Sådan en bolig der, ja, gråbrun der. Med et lille vandfald, egen privat vandfald. Så er vi i Port Maniche, og det vi er kendt for, det er det her. Det er sådan en udendørs saltvands swimmingpool med det hele lige ud til Atlanterhavet. Ja? Hvor finder man lige det? Ja. Vi tænker, vi skal ind og prøve det, ikke? Så lægger det ud. Smart koncept. Det har vi simpelthen indrettet. Havet. Se en kæmpe swimmingpool. Der er ikke andet i Port Maniche. Stopper et kæmpe bjerg der for at komme væk igen. Hoteller og så det her. Ja. I'm better with my muscles than I am with my mouth. I work the Så fairgrounds ringer in klokken the lige. Det summer var heldigt. or go pick fruit Så er vi down kommet south. til Ponta do Sol, tror jeg det hedder. Ponta do Sol. When I feel Og ved du them hvad, chilly hvis man skal winds, til Madeira for where at the finde weather sandstrand, goes, I'll follow. så skal man lede længe. Det findes ikke. Back Det up ser sådan my ud. traveling things. Så det skal man lige vide, når man vælger den destination. I might get lucky Men så er der så meget andet. Vi skal lige herop. Det er nemlig rigtig dejligt. now. Some might get Frokostrestaurant. lucky now and then. You win some. Nu kommer vi efter frokostrestauranten derovre på hjørnet. Den gule med udhæng. Det ser spændende ud. Jeg ved, der er plads. I wake up every morning, keep an eye on what I spend. Gotta think about eating, gotta think about paying the rent. I always think it's funny, gets me every time. I want about a happiness and money, tell it to the breadline. But you might get lucky now and then. Så skal vi på Bananmuseum. You Det er vi aldrig might prøvet get før, hva'? lucky now. Hvad siger du? Yeah, you win some.
Fortællingen er den, at det tager 12 måneder for at føde sådan en glato der. Og når man har gjort det, så dør planten. Kommer der en ny, kan I se der, som så tager over. Now I'm a rambling through this meadow, happy as a man can be. Think I'll just lay me down under this old tree. On and on we go through this old world of shuffling. If you've got a truffle dog, you can go truffling. You might get lucky. Look at the people inside, and you look at the people over there, and the weight and the table inside. Yeah. Wow, so many. Eh? Mercato Agricola do Santo Terceiro. Sigurelli. This is what? Sigurelli. It's Sigurelli. good to put on the rice. Yeah. Taste Yeah, it's very good, yeah. More sidra. More cedra, yeah. Det er søndagsudflugt. Det er søndag i dag. This is a... Typical cabbage from here. Okay. Sometimes in the bowl, sometimes in the You eat them like carrots or what? Yeah. a barbara. Volbora. To make soup. For soup, yeah? That on the glass is onions with vinaigrette. Say that again. This one was for Christmas time. Yes. January. Okay. It's called sabatino. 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 It should be very tasty, yeah? It has to be more yellow. Yeah. It has to be more yellow. More yellow, yeah. Okay, yeah. To take off one piece by one. This broke Yes. of around, Yes. and you take one by one. One by one, and you eat one by one. Woo. Okay. Abobra. That's like one? Yeah. You think we should try to taste it, eh? I think it's not strong because in the fruit and the It's strong. No, No? it's acid. Not tangerina. Pitanga. this is the pizza. That's pitanga, yeah? And bad company. And it's 40%, not 14. It's 40%. More or A less. little. She's the macaroni lady. Yeah, in- he's telling you that if he's not ready, he's gonna be ready. Okay, that's good. Good. Because in the clean and the bottom. Clean in the bottom of macaroni. To heat, What is this? This The is- lapa. lapas. Yeah, what in, is- vinaigrette. Oh, vinaigrette, okay. Vinaigrette lapas. Yeah, okay. To eat, não, cru não. Minha primeira. Então que eu vou ter os tios.
To eat together, we have to cook first. Oh, it has to be cooked. No, don't eat them like this. No. Nu tager vi på restaurant Aquarium. Ja, på anbefaling. Yes, please. A Valeda Yes. have two kinds of tops. Yes. One is become Fontes, Yeah. and this one is from Alvarenga. Okay. This is the best one. Is it dry or is it sweet or is it? We can taste it, huh? It's better. And for me, and It's good. The fantastic. The Something. taste, the taste, whatever. Cheers. Salut. You don't say you'll be on YouTube. What the name for it again, please? Lapas. E pra mim de branco não coderia copo. Galley is empty. Så spiser vi tun her. Der er en hvidvin til. Ja, det smager så dejligt. Nå, kan der stå. 5 overrækkelse i fiskekonkurrencen. E agora no peixe fino. O peixe fino dá que falar. Terceiro classificado. Débora Marisa, 3 toneladas, 159 quilos. Det er så fiskeflåden på Madeira. Store både. Hæftige store i forhold til danske forhold nok. Nogenlunde ens. Det er bare sjældent at se dem så. Samme pakke som de er her. Det er søndag, så derfor så ligger vi stille. As if to a wave from her bows to her rudder, bravely she rises to meet with the land. Under their feet they all feel her keel shudder. The shallow sea washes their hands. This is Manchico Madeira. Manchico. Please say it again. Mexico. Manchico. My friend is a mechanic for boats. He works on the... Later the captain Yes. shakes hands with Manchico. Here you have. Her har vi en strandsand. slowly down Sorry. to the oily wet ground. My girlfriend. Vi har en Bow to the car. strand med sand. She said, I'll see you in... Det er lang tid siden, vi har set det. Jeg troede slet ikke, det var. Det er det. To the town. Seu credo. Olha, olha, estou sendo 2 capacidades do inside the bowl and the cask Ja. nuts. Inside you put in the steel. They pull out her cable, hack off her head. What do you say? I go into the navy to be to wasteful. talk with the ship downstairs. Agosto. Okay. They swarm on her carcass with torches. Caruso downstairs. Like a wind. Oh, ho, ho, ho. This is what they do, huh? They drink beer. Stripped off her pillars, her stays and her stanchions. When there's only her bones on the wet This is, poison yes, land. this is old machines, huh? Steel ropes will drag her with Oh, her it's, witches in hand.
Det er jo det, man kalder hårdt træ, ægte træ. Real tree in Denmark, we call it, huh? We call it hard tree. And where is this? Nutbush. Viana de Castella, north. And you use it when you make furniture, for example. Blah blah blah. Okay, I think after this. Yes. No blah blah. Så er vi ude ved Danilos sommerhus. Yeah, now you're on movie again. Yes, movie. You have to bury your suitcase, bags, everything, huh? Got no books in my house, got no time for those. No You, yeah? room in my closet. Yeah. Oh, it's a big. It'll be a big one, huh? Garage full of wheels. Yeah. Old house full of boats. Even here, Lifestyle very small. Huh? ideal. I think That's what gets my vote. All the villas How many kilos? 50 kilos. gotta have a view. 50 kilos, 50 kilos. Villas of the empire. Yeah. Way back Okay. in history. The next banana. Yeah. Gardens and divides. 10 meters. Slaves for the beautiful people. Bring water, food and wine. A slave And to it's tie your orange inside. Another one Tastes very good, huh? And you can eat it all. Dig my crib, Yeah. dig my Yeah. chariot, dig my crib. Now. Yeah, Yeah. like this. Yeah. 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 Black Cadillac coming for to carry me home. A little bit in this. Dig my crib Okay, it was the same. and my long black Okay. Cadillac Now. coming for to Now. carry me home. Yeah. Banana. One Yeah. and two. Yeah. Can you clean this? Okay, you not clean and heat is not water, salt, blah blah blah. Put in the England steel calls me vulgar. in the meat. I'd call myself It's refined. very Goodbye, soft. old It's very age. soft. Okay, Simons of close the in the sunny fire. climes. The water outside. Oil, carrier, heat. That's good. Big oil. Huh? Oh, it's very stiff. Yeah. It's the same. And Yes. Her har vi det her, den orientalske frugt, vi har hjemme på bordet. Always was an early bird with something on the side. Better buy this, better buy that. Oh, that's a cup, yeah. That baby right. Yes. Every day is hot and I'm Okay, then you talking can to take it my off. man. Working this, I think working on my Danilo, gospel and a slave that my to mother my bit. had a plant like this in her Then I dig my living room, yeah, in Denmark, yeah. chariot, dig my crib. But there were no fruits. And my long black cat Og det her er så for øvrigt lige udsigten fra. carry me home. Ja. Dig my Det ligger lige deroppe bagved, men det er udgang, så det kan vi ikke godt se. Men long black cat den var. coming for to carry me home. Så går vi herfra igen. Du kan se derovre på den anden side af skråningen, der er de i gang med at bygge nyt. That I swam in, What's going on over there, Danilo? led to the bedroom to my Building new houses or? Yes. I think it's sleep along, sleep Yeah, okay. dead. I'm an early bird. Yeah, banana, ja. Så går vi lige langs med klipperne her. Danilo han siger, at pengene de slapper op der, hvor det brune det går til. Det er det bedste arbejde. Det andet det er noget ikke særlig godt, så indimellem så falder der mange klipper ned her. Og så spærrer de vejen, og han har endda historie om, at der lander store stykker klippe på parkeringspladsen hernede ved et supermarked. Yes, eller helt ned i marinaen, som ligger der. Boom! Så tror vi, at vi er kommet på en lille vingård her. Vi ved det ikke. Jeg vil ikke sige noget. Det er jo her, de producerer den vin.
er mere kendt i lokalet, hva'? De er fulde alle sammen. Funchal Marina på Madeira. Det her var ligesom cirka lige en måned. Det ligger lidt længere ude. Her ligger der nogle sejlbåde på stribe, som de har brugt til at sejle i om aftenen, hvis du vil have en solnedgangstur. Det er altså for turister. Især Nautica 44 har vi set rigtig mange gange med rigtig mange ord. En dag havde den faktisk så travlt med at komme i havn, at den også sejlede en af bådene der i baggrunden af det. Kom der en masse ballade ud af. Især på Azorerne har man rigtig store traditioner med at skrive på en væg inde i marinaen, men det har man også her på Madeira. Prøv at se. Læg lige mærke til kaberen, ikke? Mere end en gang. Mange forskellige både har ligget her. 2007, 2016, Nordmand, Finne. Kom nu der igen. Wow, kaberen igen. Nu er vi rødt. Tænk sig så mange år efter, vi sidder stadigvæk i blodet, hva'? Norge igen. Jeg fortsætter lige, fordi der faktisk også er rigtig mange danskere, det har du måske allerede selv bemærket. Men der er mange danskere, der har ligget i marinaen her og gjort sig klar til at sejle mod Gran Canaria, og der står kaberen igen for at komme over Atlanten. Der var en dansker, det er så fra Bornholm. Der er mange, ikke? Det er meget sjovt at se. Abelone 2023, det er jord, det er dansker, det ved jeg. Det er Wall of Fame i sejlsprog. Faktisk rigtig sjovt at se. Ja, lidt anderledes. Ocean Diva, Peter Ingrid, 2022, Solskin, ja, det var da også et smukt navn til en båd, hva'? Sunshine, Solskin, Atlantis, Carol, DK Roskilde, Lige om lidt, så kommer vi herned til vores gode ven, der står der, Staff står der. Danilo, han er ved at hente benzin på den der diesel. Og er ikke helt færdig med det. Hallo! Ja, så kom tiden til, at det blev afsked med Madeira. En måned. Skønt.
første gang, vi har prøvet noget så inde, og absolut ikke sidste gang. Det lykkedes også at få gode venner. Danilo, der arbejder her i havnen, hans nye kone, Sonja, og datteren Andrea. Så har vi godt nok været sammen med mange timer, og de har vist os. Ja, det er at se, ja. Det er med vemod, vi tager frem. Men vi sagde ikke farvel, vi sagde på gensyn. Håber at se dem i Danmark engang. Jeg tilfælde dem at bo hos os på Røvlingestien, så længe vi har lyst. Og omvendt er vi også meget velkommen til Madeira. Og forbi igen. Hvem ved? Det er ikke sandsynligt, men man må aldrig sige. Nu har vi i hvert fald et godt argument for at komme her igen. Danilo, Sonja og Andrea. Goodbye. See you later. This has been a day to die for. Now the day is almost done. Ankerpladsen ved Las Palmas og har fået ret hård vind, og det har bare skabt røre i hele bugten. Der er flere anker, der har løsrevet sig. Heldigvis så ligger vi stadigvæk godt og fast, men der er livlig aktivitet med at sikre, at man har fender på, og at ens anker det kan holde, og mange de råber og skriger efter hinanden. Og heldigvis er der også rigtig mange sejlere, der er gået ud i deres stikgear og hjælper dem, der er i problemer. Det kan I for eksempel se her lige forude. Der er 1, 2, 3, 4 stikgear, der hjælper sejlbåden med, og der er noget galt med andre. Han ligger stille, og på den måde ikke noget problem. Jeg vil sige, at der er rigtig mange hjælpere dernede, og herunder personale fra Marina er lige kommet ind. Ja, og så kom. This has been a day to die on. Now the day is almost done. Hear the pipes will lay beside me, silent with the battle drum. If friends in time be severed, someday we will meet again. Caribbean well awaits you. With that, I would like to symbolize the opening of ARC 2023 by raising of the 13 national flags representing the countries taking part. Så har vi så første sejlads her. Vi har så det, vi er begyndt at slappe af. Så